Jeg hedder Susanne Møller, jeg er talskvinde for Sexarbejdernes Interesseorganisation, og jeg vil gerne fortælle jer om den her folder, som SIU og i samarbejde med et advokatfirma og Gadejuristen har udarbejdet. Det er en vejledningsfolder for sexarbejdere, og det er vedrørende kontrolbesøg og virksomhedstjek. Vi ved jo alle sammen, og mange af os har prøvet os meget ofte, at få besøg af politi og skat, og nogle gange mennesker fra kommunen også, som skal tjekke os. Man kan læse rundt omkring i aviser og andre steder, at skat og politiet er gået sammen i et ret intensivt samarbejde, og vi er også et meget højt opprioriteret område. Så de kommer ofte på kontrolbesøg, og de kommer som regel også mange mennesker ind i vores lille bollerum. Som regel, det jeg har hørt mest, det er en 2-3 flere måske fra politiet, og et par stykker fra skat, og så nogle gange også de her folk fra kommunen. Det er jo urimeligt, at sexarbejdere skal på forhånd kende alle deres pligter og rettigheder, fordi der er faktisk også nogle rettigheder. Og det viser sig også, kan vi høre på de beretninger, vi har fra sexarbejdere, der har haft de her kontrolbesøg, at politi og skat og kommunen også sjældent selv kender til alle rettighederne og pligterne. Eller jeg går ud fra det, at de kender til dem, og det ikke er, at de ikke handler mod bedre vidne. Så det her, det er lige så meget en hjælp til dem også. I den her folder, der ligger der også sådan en lille checkliste. Eller du kan hente det på nettet, det hele. Både folderen kan du printe ud på nettet, og også den her lille checkliste. Og du går ind på SIU, www.s-i-o.dk og kigger under ressourcer, så finder du frem til de her ting, du skal bruge. Det folderen her forklarer om, det er, hvordan du skal forholde dig, hvad du har ret til, og også hvad du har pligt til. Det første, når nu folk myldrer ind, uanmeldt jo, det er altid, det er at finde ud af, hvem er politi, hvem er skat, hvem er fra kommunen. Fordi de har forskellige beføjelser eller bemyndigelser. Det er forskellige ting, de må. Så find ud af, bed politiet om at identificere sig. Der findes en lille seddel her på side 25, tror jeg det er, hvor du beder om at få politiets navn og adresse, og hvor du også fortæller dem, at du godt ved, hvorfor de er med, og hvad deres bemyndigelse er, og at du ikke har pligt til at opgive andet end navn, bopæl og fødselsdato og så videre. Og der er det samme til skat, de skal også identificere sig. Hvis nu, at de ikke gør det, så er der også et forslag til en klageskrivelse. Hvis klageskrivelser i det hele taget, er der mange forslag til her i. Når du så har fundet ud af, hvem der er hvem, hvad de hedder, hvor de kommer fra, så skal du spørge om formålet med det her besøg. Fordi det har de også pligt til at fortælle dig. De har også en vejledningspligt. Det kan du også læse om på side 25. Så bed dem om at fortælle dig, hvad er dine rettigheder, og hvad er dine pligter i den her situation. Så er det vigtigt at vide, hvad politiets opgave er, når de er med skat ude på de her kontrolaktioner. Og det er faktisk udelukkende at være en beskyttelse for skat mod dig og mod de pudelhunde, du har i baglokalet, eller hvad du ellers har der. Vi bliver anset for så farlige, at politiet skal med for at beskytte sexarbejderne. Og så er det vigtigt at huske, at du har kun pligt til at opgive dit navn, alder og bopæl.
til politiet. Ikke svare på alle mulige andre spørgsmål. Og politiet må heller ikke ransage den ejendom, du nu er i. Medmindre selvfølgelig, at de har en ransagningskendelse, hvilket jo så gør, at de har en anden bemyndigelse til at være der. Så er der også noget, der hedder skånsomhedsprincippet. Du skal have mulighed for at aflyse dine aftaler og også afvise kunder i døren, uden at politiet eller skat blander sig. Skat, de må så spørge om en hel masse. De har mange flere beføjelser. Men du skal kun svare på spørgsmål fra skat, som handler om din virksomheds skatte- og momsforhold. Ikke alle mulige andres skatte- og momsforhold, og heller ikke personlige spørgsmål, der ikke har noget med din virksomhed at gøre. Så er der, vi har hørt tit, at folk bliver, hvis der er nogle flere til stede, så bliver de skilt ad, kommer i hver sit rum. Det har hverken skat eller politi ret til. Du må befinde dig, hvor du vil i lokalet. De skal ikke bestemme, hvor du opholder dig under kontrolbesøg. Og så er det, ikke politiet, så er det vigtigt også, at politiet, de må altså ikke ransage. Så derfor er det igen vigtigt at vide, hvem er politiet, og hvem er skat. Men kommunen, de har faktisk kun ret til at overhovedet være til stede, hvis du modtager sociale ydelser fra kommunen, som kommunemedarbejderen kommer fra. Og det vil altså sige, at du med god ret kan bede mennesket fra kommunen om at vente udenfor. Der er jo i forvejen overfyldt i lokalet der, som kontrolbesøg. Den vigtigste ret, du har, er nok retten til en bisidder. En bisidder er en ven, en revisor, en bekendt, hvem du nu ønsker det, som er til stede under ransagningen. Som en moralsk støtte og som en observatør. Det skal selvfølgelig være en, der har mulighed for at komme til stedet som rimelig hurtigt. Men du kan også ringe en person op og have vedkommende på telefon under kontrolbesøget. Det er din ret, og det har skat faktisk også pligt til at oplyse dig om som det første, inden de går i gang. Og det synes jeg, du skal benytte dig af, fordi det kan godt være lidt overvældende at have besøg af så mange mennesker, uden at man har inviteret dem, og uden at man vidste, at de kom, mens man er på arbejde. Skriv så forløbet ned. Når de er gået igen, så skriv hele forløbet ned i detaljer. Lige fra hvem det var, navne og steder de kommer fra, til hvad de sagde, hvilke spørgsmål de stillede, hvor de kiggede hen, og hvem det var, der kiggede. Alle de her ting er vigtige for SIO, hvis du for eksempel ønsker at klage, og ønsker at SIO skal klage for dig, og også selvom du ikke ønsker at klage overhovedet, så er det vigtigt for os at få samlet de her beretninger, så vi kan se, hvor det er nødvendigt at sætte ind, for at få stoppet den her systematiske overtrædelse af vores rettigheder, som vi oplever, at der foregår ved kontrolbesøg. Så det er stort set det. Men vi kommer rundt og lægger folderen på klinikker rundt omkring. Vi kan ikke nå at komme alle steder, så vi lægger en lille bunke, og hvis du vil hjælpe os, så tager du et par stykker med til de andre steder, hvor du arbejder. Og så håber vi at høre fra dig. Jeg håber også, at du læser den rigtig godt igennem, og at I har den liggende på klinikken, og den her checkliste, at I har den hængt op på opslagstavlen, så den er lige for, for I ved jo ikke hvornår
politi og skat kommer.